Book 2 56 56 Følelser Følelser Have lyst Have lyst Vi har lyst Vi har lyst Vi har ikke lyst Vi har ikke lyst Vær bange Vær bange Jeg er bange Jeg er bange. Jeg er ikke bange. Jeg er ikke bange. Have tid. Have tid. Han har tid. Han har tid. Han har ikke tid. Han har ikke tid. Kede sig. Kede sig. Hun keder sig. Hun keder sig. Hun keder sig ikke. Hun keder sig ikke. Vær sulten. Vær sulten. Er I sultne? Er I sultne? Er I ikke sultne? Er I ikke sultne? Vær tørstig. Vær tørstig. De er tørstige. De er tørstige. De er ikke tørstige. De er ikke tørstige.